Trænger du lige til at få rettet ryggen lidt ud efter en lang tur i bilen? Så lad mig vise dig tre gode øvelser, som kan få lidt gang i ryggen. Først skal du lige ud af bilen, og så bruger vi lige bilen til den første øvelse her, som vi kalder koen og katten. Så brug lige til at få rundet lidt i ryggen her. Læn dig godt tilbage og lige bare markere bilen. Og så kan du komme frem her og lige svare lidt ud i katten og kigge op i den flotte himmel her. Lav 10 af dem. Den anden, det er en simpel en, hvor du bare lige tager albuen op og lige får tvistet omkring rygsøjlen her. Jeg kan godt mærke, at det knaser lidt måske. Lav 10 af dem også til hver side. Og den sidste, jeg har til dig, det er række op mod skyggerne her. Så vi får stræk ned langs siden her. Og så skifte over på den anden arm og række op mod skyggerne. Så har vi fået gang i hele rygsøjlen. Også 10 af dem til hver side. Så tre lette øvelser til at få gang i din ryg efter en lang dag bag rattet. Og du kan også finde mere inde på Please Don't Work. Du kan f.eks. prøve vores computer back, hvor der også er flere gode rygøvelser. Så rigtig god fornøjelse.